kiss for you. Emil, hvad laver du? Jeg har bare brugt lang tid på den. Bag den kage, der så røg den på gulvet. Den kan da... Hvad er det? Hvad er det der? Ej, hvad var det? Emil, det gjorde du ikke. Hvad var det? Jeg tror bestemt, det var den kanin der. Den kanin... Hvad er det der? Jeg ved faktisk godt, hvad der er, Emil. Vi befinder os lige nu i påskens verden. Og hvorfor gør vi det? Det er fordi, det er påske. Vi er faktisk inde i påskeharrens hus. Mm. Og der er også en lille, der er ninja. Ninja kanin her, kan jeg. Sagde jeg lige det? Er det der påskeharren? Ja, Emil, du står for en påskeharren. Ej, Emil, du skal ikke tilbyde påskeharren. Emil, prøv at høre. Påskeharren kommer med chokoladeæg, okay? Nej, hvad vil du? Nej, Emil, stop lige. Emil, påskeharren kommer med chokoladeæg om påsken, ikke? Og det er jo faktisk bare usundt for os, så jeg... Ej, jeg tror, påskeharren er i gang med at spise din kage, Emil. Var lige i gang med at spise Emils kage, var? Var det det, du... Hvad laver du? Oj. Okay. Ved du hvad, Emil? Jeg tror bare, vi smutter ud herfra. Jeg tror, vi forstyrrer påskeharren lige nu. Emil, bare kom, Emil. Ja. Ej, men inden vi lige hurtigt kører videre i det her, så vil vi jo meget gerne bare lige hurtigt gøre opmærksom på det der med triadagen. Ikke også, Emil? Yes, lige præcis. Ja, fordi at vi har jo nemlig... en verden. Okay, før vi lige udforsker ind. Jeg vil bare lige sige, det her, det er virkelig... Prøv at se dernede. Det er vanvittigt. Ej, der går en rundt med... Der hopper en hare rundt. Vent, vi skal lige fortælle det der. Ja, okay. Triadagen, det er altså den 1. juni. Det er en hel dag, som mig og Emil har arrangeret, hvor vi inviterer hele Trier-familien. Vi inviterer altså dig, der ser med. Og jamen, hvad skal man lave den dag? Der er aktiviteter og giveaways, hvor man kan få mega... super nice ting, hvis man er heldig, og konkurrencer med fede præmier. Nej, det er løgn, det er løgn. Okay. Mikkel, vent. Er det en kørende gulerod? Det tror jeg da, Emil. Okay, nej, men der er konkurrencer, og der er sceneshow, hvor I kan opleve mig og Emil og alt muligt, og møde os. Altså, simpelthen, det er så fedt, og det er en dag, som vi har taget rigtig lang tid om at planlægge, så ja, det var egentlig meningen, at det skulle være gratis at komme, og det er Ballerup Super Arena i øvrigt. Den 1. juni. Den 1.6. Ja, den 1.6. Det var meningen, det skulle være gratis. Men vi kunne helt godt tænke os at vide, hvor mange der helt præcis kommer. Så derfor så kostede det altså 28 kroner for en adgangsbillet. Ja, som sådan et beløb, så vi ved, hvor mange der kommer. Så 28 kroner. Og der er en link i beskrivelsen til, hvor I kan læse mere om det. Ja. Og købe billetter, ja. Så det er bare de øverste links i beskrivelsen. Emil, vi holder lige vores gulerods vogn her. Nu går jeg lige op og nakker alle gulerødder. Okay, så kan du tage dem med i gulerods vognen. Jeg ved ikke. Det er jo... Hej, kanin. Ej, den nikker til mig. Ja. Jeg vil gerne lige give en kanin noget her. Vil du give en kanin noget? Ej, to. Ej, hvad står der herovre? Easter Bunny. Okay, påskeharren bor deroppe. Det er rigtigt, der har vi lige været. Easter Village. Okay, så påskebyen er altså herinde, Emil. Men Mikkel? Ja? Skal vi tage et hus? Jamen, jeg synes, vi skal vælge et hus, som vi skal bo i. Ej, husk det, den her! Ej, nej. Emil! Ej, men det... Hvor er det for fedt? Okay. Prøv at se, Mikkel. Okay, ved I hvad? Kaninen er meget interesseret i den der. Prøv at se her. Den er til dig. Ej, okay. Prøv at gå ned og smid det største like, I nogensinde har smidt på den her video. Hvis der ikke godt kunne tænke jer at se mere af det her, så virkelig gå ned og smid like. Det kunne være så mega fedt at se, om det her det er noget, I vil se mere af. Fordi, prøv lige at se det. Den kan lide mig. Kan lide dig, Emil? Ja. Følger den efter dig? Prøv at se, om den følger efter dig nu. Prøv bare at gå, Emil. Okay, det ved jeg ikke. Men ja, i hvert fald,
så vil vi da helt klart optage mere af det her, også selvom det måske ikke ligefrem er påske mere på et eller andet tidspunkt, men altså, det er da meget hyggeligt, er det ikke det, Emil? Jo. Ja, okay, lad os... Skal vi erobre et hus? Vi skal vælge et hus, og jeg ved ikke, det kan være, vi lige hurtigt skal køre ind i... Hej, velkommen til. Hvad, Emil? Mikkel, det er løgn. Hvad så? Se. Hvad, Emil, jeg kommer. Jeg kan næsten ikke styre. Det er, hvad jeg har i min hånd. Hvad er det? Et på... Ej, er det et påskæg? Ups, ej, undskyld, Emil. Ej, ups. Ej, der er også påskæg her i. Okay, Emil, vi skal bruge påskæggene til pynt, okay? Hvad? Vi skal bruge påskæggene til pynt, så dem tager vi ikke lige, okay, Emil? Okay? Ligesom der er en her. Ja, lige præcis. Så dem lader vi lige... Og ej, undskyld, mester. Og ja, der er... Det var beboet, det her, det... sådan der. Jeg kan faktisk helt godt lide det blå hus der. Den har ikke de der... Det er faktisk både blåt og grønt, Mikkel. Ej, Emil, jeg har lige fået en guldrødsbil. Ej, der bor også en. Undskyld, fyr. Okay, ej, der er endnu en guldrødsbil. de er så seje, de er. Ej, Mikkel, der er en ninja-kanin bagved dig. Ej, prøv, du skal ikke. Mikkel, det er de der onde kaniner, der vil ødelægge påsken for andre. Det må I ikke, kaniner. Stop så, jeg mener det. Ellers så får jeg ikke nogen panik her af mig. Ej, nå, Emil, hej, var du rigtig fanget der, hva'? Ej, Emil. Jeg har fået en grøn af de der påskebiler. Okay, nå, men prøv at kigge her, Emil. Hernede, der er Easter Factory. Så det vil altså sige, det er hernede, hvor at, fabrikken er til påsken. Så jeg synes, vi skal prøve at hoppe dernede en gang. Er wow. det herinde? Okay, super. Okay, det her, det er simpelthen så sejt. Hej, ej, det er en worker. Er det en, ej ja. Wow, prøv lige at se dernede. Okay, vi skal dernede så meget, Emil. Hvordan kommer vi dernede? Kan vi komme dernede den her vej? Det kan vi, det kan ej, vi, det Mikkel, kan Mikkel, Mikkel, Mikkel. Prøv lige at komme, skynd dig. Kom. Okay, jeg kommer. Vi skal lige ind og lære, hvordan man laver et påskeæg. Kan man lære det? Plads. Nå, okay. Se, mine damer og herrer. Velkommen til teamen. Ja, tak. Altså, det er kun mig, der sidder her, Emil. I dag, der skal I lære, hvordan man farver et påskeæg. Du har taget sådan et brunt æg, har jeg set. Sådan en har du på dig. Har jeg sådan en på mig? Ej, ja, det har jeg. Skal jeg sætte den på tallerkenen? Okay, jeg er ikke sikker, Emil. Den skal så farves med sådan en spand der. Men sådan en spand har jeg jo ikke. Ja, sådan en spand har jeg ikke, Emil. Wow! Blev den lige lyserød? Da, du skal jo ikke slå det, Emil. Du skal højreklikke på og det. Og sæt dit æg der. Så. Okay, hvordan får vi den så igen? Ikke slå det. Okay, hvordan? Jeg vil have mit æg. Nå, okay, det ved jeg simpelthen ikke. Og der er en masse æg hernede. Der er også en skammel og sådan noget. Ved du hvad, Emil, vi stjæler lige de her skamler her til vores eget hus. Ikke? Sådan der. Ej, der er mini-æg og sådan noget. Ej, Mette, jeg kom lige til at skubbe stolen rundt. Ups. Det kunne jeg godt se, Emil. Okay, ved du hvad, Emil? Jeg tror simpelthen... Spawn plate. Kan jeg egentlig sætte et æg på en tallerken? Nej, det kan jeg ikke. Okay, nå, ved du hvad, Emil, nu er vi færdige med undervisningen, nu hopper vi videre. Kom, Emil. Så må vi gå tilbage, hvis vi... Hvad? Ja, vi skal hernede af. Øj, okay, det ser så sindssygt ud. Der er bare sådan samlebånd, eller samlebånd, men... Emil, det der, det var ondt. Det var rigtig, rigtig ondt. Ej, kom, vi ned til... Mikkel. Øj, ja. Det var sjovt at lukke en af de der onde kaniner hernede. Ej, det kunne det ikke, Emil. Ej, okay, vi kan aktivere hele påskeægsproduktionen. Er vi klar? Ved at trykke det nedad, Mikkel. Vi skal lige være sikre. Men okay. Mikkel? Ja? Er det der gulerødder? Det er det i hvert fald. Var det dem, jeg sagde, jeg blev dræbt af før?
Ja. Og... Og der er en masse æg her. Nå, er du klar? Jeg er så klar. 3, 2, 1, au, au, hvad var det, der slog mig? Ah! Kaster du, ej Emil, Emil, du må ikke kaste æg på mig. Æg, gå! Kør produktion. Ej, nu sker det, oh my god! Ej, ej, Emil, ej, det er så sejt, det der. Det er så sejt. Mikkel? Ej, Emil, hvad? Emil? What? Det er sejt. Og jeg kommer lige med et påskeæg. Prøv at se her, Mikkel. Er du klar? Prøv at se ja. Her. Prøv at komme herover. Okay, jeg kommer herover. Prøv at se her. Der. Ej, Emil, du svømmer. Sådan der. Så skal den her over. Okay, vi hjælper lige hurtigt med produktion. Vi har allerede et færdigt æg til her. Det er meget flottere end jeres. Og så skal den her op. Ej. Som nu lige taget med der. Ej, vi skal jo se, hvor den havner henne. Den havner helt op ovenpå, Emil. Ej. Jeg har lige lavet et påskæg til dem, Mikkel. High five. Ja, tak Emil. Ej, det er simpelthen, det er så kan sejt. Kan du tage mig med? Ej, det havde du lige hoppet på. Det havde du lige hoppet på. Nej, Emil, jeg synes lige hurtigt, at vi slukker for produktionen igen, fordi sådan der. Super. Det kører, det fortsætter bare. Nå, i hvert fald Emil, så er det her første afsnit af vores lille påskeserie, og vi håber da, at I kunne lide det, og synes, at der hvis er så mange... Hvis I vil se mere af det her, ja. Hvad skal man så gøre, Mikkel? Så skal man smide et like, simpelthen. Så skal man like videoen, ja! Yeah! Og så skriv en kommentar med, hvad vi skal, fordi vi kunne helt vildt godt tænke os at kalde den her by for et eller andet. Ikke også, Emil? Ja, så hvad skal byen hedde? Kan det være påskebyen, eller... Det er også bare lidt kedeligt, det. Er det jo, ikke det? Det vend ikke... på nogle kreative navne, og så skriv en kommentar med det, og så husk ja. At like videoen, og ja! Ja, så ses vi i vores næste video. Hej, hej! Nej, vent. Vi er slet ikke færdige nu. I skal huske at subscribe, og så og husk nu, at så kan I komme op på skærmen ligesom den her person, hvis I subscriber. Og hvordan er det, man subscriber, Emil? Det gør man på den der røde subscribe-knap inde på kanalen, der hvor man kan abonnere. Det kan også være lige nede under videoen. Og ja, og ellers så kan I også bare trykke lige her for at subscribe. Og, og trykke her for at se en af vores andre videoer. Den er mega cool, den her. Så klik her for at se den. Ja. Og så må I have det godt. Husk at være god mod hinanden. Det skal være plads til. Vi ses! Hej hej!